Hej, jeg hedder Lars Ignassen fra Sparkassen Sjælland i Slagelse. Jeg og mine kolleger fra Korsør og Skælskør er med på messen. Kom og mærk den gode stemning og vær med i konkurrencen og vind en ballontur. Samtidig kan du høre om vores attraktive priser på bil og bolig. Vi vil bidrage til at gøre Sjælland et bedre sted til at leve, arbejde og drive virksomhed. Vi ses.